Om jeg så taler med mennesker, så engles tunger, men ikke har kærlighed, er jeg et rungende malm og en klingende bjælde. Og om jeg så har profetisk gave og kender alle hemmeligheder og ejer alle kundskaber, har al tro, så jeg kan flytte bjerge, men ikke har kærlighed, er jeg intet. Og om jeg så uddeler alt, hvad jeg ejer, giver mit legeme hen til at brændes, men ikke har kærlighed, gavner det mig intet. Kærligheden er tålmodig, kærligheden er mild. Den misunder ikke, kærligheden praler ikke, bilder sig ikke noget ind. Så Karina, min elskede kone, du er en af de største livsnyder, jeg har. Du gør alle situationer bedre. Du tager ikke ting så tungt. Du synes, det vigtige er egentlig menneskerne, det er ikke situationen i sig selv. Du er stærk i din personlighed, din måde at blive, når ting er vanskelige. Og jeg ved, at man kan have lyst til, og ting kan være, at man har lyst til at komme væk herfra. Så står du her. Og det er en af de kvaliteter, som jeg elsker ved dig. At du sætter så stor prioritet i relationer og mennesker. Min kære mand, min smukke kære mand. Peter, du er utrolig god på at give af det du har. Og du er utrolig god på at sætte andre mennesker foran dig selv. Og du har bare givet mig en større forståelse af hvad Guds kærlighed vil sige, og hvad nåden betyder. Og så er du bare utrolig stødig. Og jeg bare beundrer dig for din ro og for din måte at møte udfordringer på. Og uansett hva situasjoner du ser meg i, uansett hva som kommer ut og hva jeg tenker eller hvordan jeg ser ut, så passer du på at jeg vet at jeg er elsket. Du er bare, virkelig bare banken i hodet mitt at jeg er verdifull og jeg er elsket og jeg er vakker. Og så er du meg trygg fordi du alltid er ærlig med dine tanker og dine følelser. Og trygg fordi du vil gi Jesus først, og jeg vet at vårt liv blir med han i sentrum. Og jeg gleder meg til livet med deg, Peter. Jeg gleder meg til morgendagen, til å starte det, til å få lov å skape et hjem med deg, til å få lov å skape en familie med deg. Og jeg gleder meg til hva en Gud har for oss. Jeg elsker deg, Peter. Jeg glæder mig til alt det spontane. Jeg glæder mig til livet, du bringer ind i mit liv, selv når det er provokerende, når det ikke passer ind i mine rammer. Jeg glæder mig til eventyret. Jeg vil gøre alt for at være tæt på Gud og finde min identitet i ham. Jeg vil elske dig af hele mit hjerte. Jeg vil ære dig i ord og handling. Jeg vil være din støtte, når du har brug for mig igennem livets udfordringer. Jeg ved ikke, hvad livet bringer, men jeg vil gøre alt for at være det for dig igennem udfordrende tider. Jeg vil minde dig om, hvad Gud han siger om dig, og minde dig om, at jeg elsker dig igennem livet fremover. Karina, jeg elsker dig, og jeg glæder mig til livet sammen med dig.